I 3 uger gik 2 medarbejdere fra virksomheden Elinco rundt med GoPro-kameraer monteret på beskyttelseskasketterne. På den måde dokumenterede tømmersvend Mikkel Svendsen og lærling Niklas Bak deres arbejdsmiljø. Det blev til mere end 100 timers optagelser af almindelige hverdagssituationer og samarbejdet mellem de 2 kolleger. Og selvfølgelig også et solidt indblik i nogle af de mange udfordringer, som man møder undervejs i en arbejdsdag. Vi har samlet nogle af de mange optagelser i en række temaer, som både kan virke inspirerende og give grund til overvejelser og debat om arbejdsmiljøet i jeres egen dagligdag. Stop eventuelt filmen efter hvert tema og snak spørgsmålen igennem. I kan også bladre mellem de enkelte temaer. Ved hvert enkelt tema står angivet i minutter og sekunder, hvor det starter i filmen. Instruktion og tilsyn er vigtige elementer i det sikre arbejdsmiljø, specielt når der også er tale om oplæring. Arbejdet skal kunne foregå på en måde, der er farefri for sikkerhed og helbred. Husk masken, den ligger over i masken. Over, stå ordentligt på stigen. Det er vigtigt. Mads, der ligger ikke mange der. Jamen hvis der ikke er masser dernede, så bliver jeg sur. Lad være med det der. Op på isoleringen. Prøv at se, hvordan det støver. Gå væk. På byggepladsen er der konstant materialer og værktøj, der skal flyttes rundt. Det gælder derfor om at indrette sig, så man i videst mulig omfang undgår at blive belastet af tunge løft og bæring. Orden og ryddelighed er meget vigtige elementer i et godt arbejdsmiljø. Rod og uorden på arbejdspladsen udgør risiko for fald og nedstyrtning, det ødelægger overblikket, og det kan også betyde øget risiko for støv og andre skadelige påvirkninger. Du vil ikke have liften ind? Nej, jeg har fundet en anden lift. Så vil jeg nemlig lige låne stigen. Der er godt nok hektisk hernede og rodet og lort. Ja, men vi skal også lige have styr på vores sager. Kommunikation på byggepladsen er vigtig. Der skal afleveres mange beskeder i løbet af en arbejdsdag. Det er med til at sikre, at opgaven løses korrekt, men også med til at sikre arbejdsmiljøet, både det fysiske og det psykiske. Og det er også et vigtigt element i kontakten mellem lærlinge og svende på arbejdspladsen.
starter derinde, der skal den hedde 102 meter. Er det der? Skal holde den helt. Vi kan bare stå der. Ja, det er fint her. Zip. Det er samarbejde. Det er samarbejde. Nu kører. Har du en saks, Mikkel? Ja. Har du en saks? Ja, nej, det må du selv sørge. Det kunne godt være, du havde en i lommen, jo. Så skulle jeg ikke gå tilbage, vel? Det har jeg ikke. Sådan noget skal du tænke på, inden du kommer her. Ja, jeg vidste jo ikke, der stod båndstål hernede, vel? Det er jo rent tidsspil, det her. Hey, Mikkel. Sådan. Forstår intet af, hvad han siger. Intet. Så kører vi. Nu er det arbejdsmiljø. Der er frokost op. Vi går op og kigger på det. Kom. Du må gerne tage med. Og herinde, der sidder alle medarbejderne. Så vi går lige ind og ser. Prøv at komme med. Er vi stoppet? Prøv at se her. Det er arbejdsmiljø. Ja, det er godt. Noget steg her, ikke? Vi skal lige have sværens brød, ikke? Jamen altså, kan du se det? Ja, det er... Se, det er arbejdsmiljø, det her. Det er det, det går ud på. Det er sprød og svær. Tekniske hjælpemidler kan ændre meget på de belastninger, der kan være på byggepladsen. Og mange gange kan et teknisk hjælpemiddel ligefrem være påkrævet, når opgaven skal løses. Koncentrere dig. Ved brugen af skærende værktøj opstår der også en risiko for ulykker, hvis man ikke er fortrolig med værktøjet, eller hvis det ikke betjenes korrekt. Ulykker opstår oftest ved arbejde med værktøjer, der river, saver, høvler, skærer, snitter eller lignende. Jeg tager lige og skærer her.
Støj på byggepladsen er med til at forårsage høretab og tinnitus. Men støjpåvirkninger kan også medføre hovedpine, højt blodtryk og en øget risiko for hjertekarsygdomme. Til gengæld kan en ordentlig planlægning af arbejdet, fornuftig indretning af arbejdspladsen og korrekt brug af værktøj og værnemidler sagtens forhindre en stor del af støjforureningen. Ja, det kan ikke passe. Nej, 95. Hvad? 95? Ja, jeg skruer lige lidt ned. Ja. Nej, for opad. 95. Det får du. Kunne jeg låne en vogn? Nej, undskyld, jeg havde høreværn på. Ja, men du har jo... Ja, ja, du har det tjekket udstyr. Det har jeg ikke råd til. Det skal jeg ikke betale til. Hvad? Nej, det ved jeg. Du ved, hvad det går ud på. Støv på byggepladsen er ofte et alvorligt problem for både de ansattes arbejdsmiljø og for deres sundhed. Men støvdannelse og støvpåvirkninger på byggepladsen kan sagtens undgås. Med rigtig planlægning, teknik og værnemidler er det muligt at komme meget tæt på den støvfri byggeplads. Tak til Elinko, og i særdeleshed tak til Mikkel Svendsen og Niklas Bak for deres medvirken i denne film. Og selvfølgelig også tak til de mange medarbejdere, der i en periode på 3 uger skulle vende sig til, at deres kolleger bar rundt på kameraer. Vi håber, at de mange timers optagelser og at denne film kan være med til at starte nogle rigtig gode samtaler om arbejdsmiljø på skoler, byggepladser og i virksomheder.